Velkommen til Magnoliehusene i fantastiske Vindinge. Her finder man 39 nyopførte rækkehuse. Kom med og se lidt mere. Magnoliehusene byder på smukke detaljer som her, dobbelt lofthøjde, men også yndige skulpturelle trapper. Vindinge byder på alt, hvad man har brug for i sin dagligdag. Her er skole hele vejen op til 9. klasse, der er daginstitutioner, og der er sågar indkøbsmuligheder. Bussen går lige heroppe fra hver 10. minut direkte op til Roskilde Station, hvor du kan fange toget til København på cirka en halv time. Man har opført det her dejlige orangeri, som skal fungere som Grundejerforeningens fælleshus. Vindinge, der ligger cirka 5 km fra Roskilde, er et fantastisk sted at bo. Jeg bor her faktisk selv med min kone og 2 små børn.